Velkommen til Best of Horsens oplevelses-TV. Jeg vil gerne lige fortælle kort lidt omkring de ting, du kan opleve her i de kommende dage. I dag er det late night, det vil sige, butikkerne har åbent helt indtil kl. 22 i aften. Og det er også dansens dag, så er du vild med dans, så skal du besøge Horsens i dag og nyde alle de muligheder, der nu er, og masser af gode tilbud i butikkerne. Så i aften, der indleder HEC jagten på DM-guld. Det sker i Forum Horsens, hvor de møder Bakken Bæres. Sørg for at komme op og bakke op omkring de lokale helte. Så i morgen aften er der en anden stor sportsbegivenhed. Det er jo egentlig fantastisk, at vi kan byde på sådan to store sportsbegivenheder på to dage. Det er AC Horsens på Kasse Arena i morgen aften, altså fredag aften, der tager imod FC København. Det er altid et specielt besøg, når de kommer, og jeg tror, vi kan drille dem i morgen. Ellers sker der masser af andre spændende ting, både på kulisselæret og Horsens Nye Teater. Jeg ved blandt andet, at Ivan Petersen fra Laban kommer forbi Horsens Nye Teater. Så lige til sidst, inden jeg vil ønske en rigtig, rigtig god weekend, så på onsdag, der er der håndboldlandskamp op i Forum Horsens, når håndbolddamerne tager imod Island, altså Danmark-Island på onsdag i Forum Horsens. Du kan se det hele inde på Best of Horsens ind under oplevelseskalenderen. Book det hele, så ønsker den bedste weekend Best of Horsens.